Hej folkens, og velkommen til endnu en Blu-ray update. Vi ses lige efter introen. Hvis man har fulgt med i mine tidligere Blu-ray updates eller vlogs eller sådan noget, så har jeg jo for nylig købt Star Trek The Next Generation på Blu-ray. Og det betyder så, at jeg har valgt at sælge mine DVD-udgaver, så jeg har ingen grund til at have begge versioner, når du nu har Blu-ray-udgaver. Så jeg var inde i bogrummet, som vi har her i Esbjerg. Der kan du nemlig sælge din vare eller bytte. Og der valgte jeg så at bytte til noget andet. Han gav mig 350 kroner i bytte for Star Trek Next Generation på DVD, og det synes jeg var et udmærket handel. Så det blev til 4 nye Blu-rays, eller 4 brugte, eller nej, 3 brugte og en helt ny. Så lad os tjekke ud, hvad jeg købte. Den spændende nye Blu-ray jeg købte, det er The Walking Dead sæson 5. Så nu har jeg alle sæsonerne på Blu-ray indtil videre. Stadigvæk, The Walking Dead for mig er en serie, sådan, der kører op og ned, op og ned, op og ned. De har nogle rigtig fede afsnit, og så har jeg bare nogle langtrukne og røvsyge afsnit. Men kunne sgu ikke lade være at tænke, at jeg lige skal godt købe serien på Blu-ray, fordi der er også nogle rigtig fedt ekstra materiale med engang på nogle af dem i hvert fald. Så den har jeg købt, og så har jeg købt The Dark Knight Rises. Så har jeg alle Christopher Nolans Batman-film på Blu-ray, så det er super nice. Jeg synes, The Dark Knight Rises var meget, meget langtrukken. Men genses det skal den da i hvert fald. Og det er en 2-disk udgave. Men jeps, 2 skiver. Filmen og så special features. Så super nice. Det skal også genses på et tidspunkt. Så har jeg købt den sidste Rambo-film. Jeg har de 3 første på Blu-ray. Så tænker jeg, yes, vi køber den her. Det er godt nok et eller andet svensk cover eller sådan noget, men fuck med det. Fordi jeg ser alligevel ikke filmene med hvad hedder det, undertekster. Så jeg kan faktisk lige se skiven der, så jeg kan få den åben. Det er bare sådan en røvsyg skive. Men så har jeg alle Rambo-filmene i hvert fald. Og den sidste film, vi skal kigge på, det er en film, som har fået meget, meget negativ omtale. Men jeg tænker, jeg kan ikke lade være, nu vil jeg tjekke den ud. Og det er den nye Fantastic. Ja. Den nyeste film, den blev samlet ned. Og var totalt ringe, men jeg tænker bare, det skal lige ses. Så kan jeg vurdere, hvor ringe den egentlig var. Men husk at smide videoen thumbs up, hvis I lige vil se her. Og så ses vi bare lige pludselig ud. Hej hej.